mit navn er Anna Tuxen, og jeg viste dig, at man skifter RAM på sin Packard Bell computer, som det her det er en touch Packard Bell, og den har kun 2 GB RAM, og vi skal se, hvordan man skifter den til 4 GB. Godt. Så man starter med at kigge herop, og så har den sådan en her, hvor man skal løsne den, og herover skal man lige sørge for, at den er låst op. Så løsner man her, mens man trækker batteriet ud. Og så skal man lige åbne den igen og holde slukknappen inde. Hvorfor har du holdt slukknappen inde? Det er for at aflade batteriet. Godt. Så vender jeg den op. Så er der sådan nogle små her filifutter, som man godt kan få ud. Så de kan godt være lidt svære at få ud. Jeg skal lige have en flad skruetrækker. Så tager man bare fat ned under eller sådan noget. Så får man bare hævet op. A. Det skal man bare have. Ja. Ja. Og de er godt sådan koblet væk, så man skal lige sørge for at holde fast i dem. Det vil jeg gøre på tallerkenen her. Ja. Så skal vi have tastaturet taget af. Og så skubber den her op. Og så er tastaturet helt løst her. Så tager man sin skruetrækker. Og så lige her er der et lille hul. Der går et lille hak ned her. Lige på midten ved F8. Så skal man så have sin ned under. Så kører man en ispind. Og så skal jeg bare sådan have kørt den op her. Så kan man tage tastaturet af. Det sidder stadig fast med en... Det sidder stadig fast herinde med sådan en pulleyfoot. Ja. Den kan man da sige. Det er det, man bare siger. Så skal vi have skruet alle de her skruer af, for at kunne få åbnet den her. Så. Behøver vi skrue alle skruerne af? Vi behøver ikke skrue alle skruerne af. Vi kan bare skrue dem af, hvor der står door på. Og hvad man kan se lige her. Door. Dem skal man bare skrue af. Vil du pege på med sammen? Ja, der sidder en her på midten. Og så sidder der en ude i hjørnet. Og så sidder der en heroppe i det andet hjørne. Og så sidder der en på midten. En herover. Og det er det. Så tager man tallerken her. Hvad for en skruetrækker skal man bruge? En stjerneskruetrækker. Meget lille en. Jeg kan ikke lige sige. Der står 1000 gange 40 mm. Okay. Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Godt. Så nu har jeg fjernet 5 skruer. En på midten. En ude i den ene kant. En oppe i hjørnet. En på midten her. Og en herover. Ja, det er det, man skal fjerne. Så sidder der sådan en lille, hvor der står door release. Meget tydeligt. Så er der sådan en lille sort firkant herinde. Den skal man presse på. Og så
skulle den gerne hoppe ud herover. Og så skal man have fat i den her ispinde. Og så skal man bare prøve at få lirket den op. Så kan man få den her af. Nu har jeg taget låget af, og man kan se ind i computeren. Og man kan se wifi og harddisken, og heroppe sidder rammen. Og det ram, man skal have, det hedder DDR3L. Og det er rigtig vigtigt, at det hedder L til sidst, fordi ellers så kan computeren ikke bruge det. Det er rigtig vigtigt. Godt. Så skubber man der sidder 2 små metalbøjler her og her. Dem skubber man ud til siden, og så kommer rammet bare ud. Det ser sådan her ud. På den side kan man se. Så kan man se, at vi får den der. Det er sådan her. Den er jo herovre. Og så skal det passe med, at de der striber sidder ens. Så man putter ned. Der er sådan et hak her. Og det putter man ned, hvor der sidder et hak her. Så den putter man ned. Og så skubber man den forsigtigt ned. Så skal vi sætte den her på igen. Det er vigtigt, at man fik bunden i først, og så sådan nogle billeder, der altså bliver forkert. Ja, jeg håber, du har fået mod på at skifte din egen computers RAM, da den her computer ikke kommer med det meste RAM i verden. Så de siger i alle forretninger, at man ikke kan skifte rammet, men det kan man godt. Og ja, god dag.